right now. Get it poppin', hot tamale, dirty bass, we so bad about it. Too legit, we can't quit the party. Super freaks, no Illuminati. So 1, 2, hit the booze, we on you. Velkommen til TV Soto. I dag, der har vi om social- og sundhedsskole. Hvad synes du det fedeste er ved Soto? Pauseboogie. Pauseboogie? Ja. Og hvad kan pauseboogie ud på? Det er, at hver 20 minutter, så danser vi Gangnam Style. Gangnam Style, og hvad er Gangnam Style? Kan du vise det? Det kan jeg i hvert fald. Det er sådan noget, hvor man danser lidt sådan her. Det er meget sjovt. Og så sådan lidt og sådan. Og hvad er sangen? Den hedder Opera Gangnam Style. Okay, super. Ja, nu vil jeg byde velkommen til Michelle. Ja, og inden vi starter, så kan jeg se, at du kommer i levende i skole. Det er jeg. Jeg er kommet levende i skole, ja. Ja, og du har fået bandage på hovedet. Hvordan kan det være? Det er fordi på vejen jo op fra busstationen, der kommer sådan en fuld alkoholiker, og så tænkte han lige. Så spurgte han mig, om jeg havde en feber, men det havde jeg ikke. Og så slog han mig i hovedet. Nå, så du ikke kørte det? Nej. Nej, okay. Nå, men jeg vil stille dig et første spørgsmål. Hvorfor er du så sur? Jeg er ikke sur, jeg er altid sur. Nå, okay, super. Vasker du fødder, efter du har været på toilettet? Om jeg vasker fødder? Ja. Nej, kun hvis jeg har tid på dem, så gør jeg nok lige det. Det er nok det bedste. Hvad er din yndlingsreklame til du? Jo, jeg har lige set sådan en. Det er sådan en fra med James Bond, det er sådan fra Coca-Cola. Nej, ikke Coca-Cola Zero faktisk, hvor de sender James Bond. Har du set den? Nå, ja, den, ja. Mm. Ja. Nej. Nej, den er god. Okay. Det er måske fordi, du godt kan lide Coca-Cola Zero, eller? Nå, det er bare fordi, jeg synes, det er nogle gode reklame, de synger James Bond-sange. Nå. Det kan være, du skulle i museet. Ja, det gør jeg da lige. Det er du, Anne. Det er det. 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 Den nye Android. Du får ingen bedre. Der føles endda en nyt cover med. Og så er det bare den bedste Android. Du kan prøve at se. Den virker næsten. Jeg skal bare lige vende mig til den, og så prøv at se. Det er bare... Så kommer den ind i kalender. Det er bare... Og så gør vi lige afslut. Afslut. Goddag og velkommen til sporten. Vi har vandpolo, 27-2, 35-7, 14, 13,5 og 4-8. Og vi går videre til minigolf. Danmark vandt. Det er tilsyneladende det eneste, de kan finde ud af at vinde. Spring gennem lydmuren. Det er spændende. Det tager vi lige bagefter. Vi har nemlig selv forsøg. Sengegymnastik. Mia, hun har ferie i dag, fordi hun hygger sig. Så har vi hattekast. Ny verdensrekord på 19. Det er også spændende. Og nu går vi videre til spring gennem lydmuren, hvor vi laver vores eget forsøg. Så jeg skal lige have mine medstuderende, eller medhjælper. Er du klar? Ja. Boom! Woohoo! Det lykkedes, mand! Sådan! Det var godt. Så går vi videre. Og det var alt for i dag. Det var så sporten. Og så går vi videre til vejret. Lige om lidt. Tak for jer.
Ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummibär. Ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummibär, ich bin ein kleiner, süßer, bunter, dicker Gummibär. Oh ja, Gummibär. Gummibär. Bang, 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 doody, body, bum, bang, bang, doody, body, bang, bang, doody, body, body, bum. Bang, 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 doody, body, bum, bang, bang, doody, body, bang, bang, doody, body, body, bum. Ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummibär. Ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummibär, ich bin ein kleiner, süßer, bunter. Jeg vil byde velkommen til vejret. Der er meget solrigt i dag. Det er faktisk 50 grader i dag. Og det vil sige, at det er som om, at der begynder at gå ild i nogle af husene. Og det ser altså rigtig voldsomt ud i dag. Alt den ild, der er. Men det begynder så at blive meget skyet. Og så går solen væk, så er det ikke så varmt mere. Og så bliver det faktisk kun sort, og så begynder det at regne. Og det vil så sige, at så slukker ilden i husene. Og det går helt galt. Og der kommer vandpytter på husene, så man skal have en pumpe op på husene, for ellers så kratter husene sammen. Og det bliver meget dyrt ellers. Og der kommer faktisk også lyn i dag. Det bliver helt sindssygt. Alt den... nej, det går helt galt. Katastrofe. Der kommer faktisk også hagl. Og det er altså på størrelse med tag på hus. Så det kan også godt krabulere lidt, hvis der man ikke lige passer lidt på der. Så det... ja. Det var så vejret for denne gang. Vasker du altid fødder, efter du har været på toilettet? Hvad? Vil du have et spørgsmål igen? Vasker du altid fødder, efter du har været på toilettet? Altid. Altid. Ja, okay. Ja. Super. Hvorfor går du på 20 ugers forløb? Det gør jeg heller ikke. Jeg går på 40 ugers forløb. 40 ugers forløb? Ja. Du går på 32, det er færdigt. Ja, det klipper man bare ud, ikke? Okay, men det var alt for nu. Mange tak for det. Jeps, jeg vil så byde velkommen til vejret. Det er meget overskyet i dag. Nej, det kan jeg ikke lige sige, den sammenhæng der. Det er overskyet rigtig meget. Ja. Og nu vil jeg byde velkommen til Johnny, som er lærer på Du skal blive taget seriøst. Ja, det kan jeg sgu da ikke lide sådan en hund eller sådan noget. Johnny, gør det lidt væk. Og snak højt og tydeligt. Okay, ja. Ja. Ja, okay. Ja, nu vil jeg byde velkommen til Johnny, som er lærer på SOSU. Ja, goddag. Velkommen til. Ja, det er mig, der skal sige det. Det er mig, der skal sige det. Jeg vil stille dig et spørgsmål. Okay. Om alt muligt. Mest om SOSU. Ja. Går du nogensinde baglæns op ad trappen? Hvad står SOSU for? Social- og sundhedsgruppe. Ja. Nej, det gør jeg ikke. Jeg går altid ned ad trappen. Du går ikke baglæns op ad den? Nej, jeg går altid ned ad trappen. Du går altid ned ad? Ja. Nå. Okay.
Har du lagt ned og taget bukser på? Ja. Ja. Okay. Vasker du altid fødder, efter du har været på toilettet? Ja. Er der en særlig grund? Ja. Det er noget tisser på gulvet, så er det noget. Okay. Hvad er dit yndlingsreklame i tid? Hvad er din yndlingsreklame i tiden? En yndlingsreklame i tiden? Nej, i tv'et. I tiden? På tv? Eller? Ja, tv'et. TV? Ja, fjernsynet. Fjernsyn? Han ser jo ikke så meget fjernsyn. Men der er ikke nogen. Og reklamen plejer at slå væk fra, så der er ikke sådan... Der er ikke noget, der siger, wow. Nej. Okay. Det er også fair. Hvad har du brugt den her uge på til hvad? Holde styr på 4 haner og sådan 18 høns. Okay. Som har opdragsdrejer, der kunne finde ud af, så er nogen, der prøver at lave noget filmværk først med sådan nogle dukker, det kan de heller ikke få til at hænge sammen. Og så laver de sådan en optagelse af deres medstuderende og sådan, og det kan de heller ikke rigtig få til at hænge sammen. Så nej, jeg er nok lidt bekymret for det. De er lidt... Ja, de er lost. Ja, de er helt uden for pædagogisk rækkevidde. De består ikke. De skal have noget adfærdsregulering for at kan forstå, hvad det er, det handler om. Så er vi nødt til at spille en kigge lidt på de retprøver. Du skal i hvert fald have gang i den. Ja. Hvad er det bedste oplevelse, du har haft på SOSU, som er social sundhedsskole? Den bedste oplevelse? Ja, så skal det har jo ret mange dage. Ja. Det er som regel her, når jeg giver fri, fordi så har jeg frihed. Så det er den bedste oplevelse, det er lige det der sekund der, jeg siger, yes! Nu slipper jeg for. Nu har jeg fri. Ja, så sætter jeg alle hønsene ud. Okay. Så har jeg fri. Det er polakker med ren altså. Ja. Det... Hvad er du så? Nå, jeg er dansker. Og tv-fjernsyn. Okay. Har du lavet nogle særlige ting, imens I har haft valgfag? Har du hjulpet med noget? Har du lavet nogle ting? De andre har lavet armbånd og sådan noget glasmaling og tasker. Ja. Har du lavet noget? Sådan nogle ting? Nej. Det er ikke. Du har bare siddet og drukket kaffe? Ja, jeg har drukket kaffe og så fået en kage og sådan lidt. Ja. Jamen, du er jo lærer. Ja, det er jo det. Hvad er det pinligste, du har oplevet? Men nu er jeg jo lærer. Jeg er jo underviser. Altså underviser. Ja. Hvad er forskellen på lærer og underviser? Ja, det ved jeg da ikke. Nå, har du ikke sat dig ind i dit stof? Jo, men Nå. det er mig, der interviewet dig, ikke? Nå. Okay, hvad er det pinligste, du har oplevet på SOSU? Pinligste oplevelse her på SOSU? Jamen, jeg vil nok prøve sådan at omformulere sig og sige, at den største overraskelse, jeg har haft på SOSU, det er nok der, når der er fuld hus i klassen. Ja. Det er det pinligste. Okay. Hvorfor er du underviser på 20-årsforløbet? På 20-årsforløbet? Det er jeg heller ikke. Nå, men så er det altså ikke dig, jeg